Du skal ikke straffes for at gøre en ekstra indsats. Mit navn er Carl Andersen. Jeg er folketingskandidat for Liberal Alliance Syd- og Sønderjylland. Og jeg kæmper hver eneste dag for, at vi får afskaffet topskatten. Topskatten er en skat på at gøre en ekstra indsats, på at tage en chance og stifte en virksomhed, eller på at gå det ekstra mil på arbejdspladsen. Det er ren jantelov, som vi skal væk fra. Det er sund fornuft. Hvis du vil læse mere om mig og mine holdninger, så klik på linket herunder.